Først begynder vi med oprettelse af en PDF-skabelon. I vores eksempel tager vi Microsoft Word, tilføjer en logo, adresse etc. Så klik i eDoc-printer-menuen på indstilling og optioner. Gå til Finde videresend print og slå feltet Gem printjob som PDF-skabelon til. I Finde Gem må der ikke være slået til en anden PDF-skabelon. Nu kan du klikke på Opret PDF-fil. Så opretter eDoc-printer PDF Pro din PDF-skabelonfil. Nu har du gemt din PDF-skabelonfil, og så burde der være en PDF og en PDJ-fil i samme mappe, fordi PDF og PDJ-filen skal bruges til videresend printfunktion. Begge filer skal være der. Så kan du gå tilbage til indstilling og optioner, slå feltet Gem printjob som PDF-skabelon fra, og slå det andet felt til, som hedder Tilføj skabelon og vandmærker til videresend printjobs. Nu kan du tilføje din printer. I vores tilfælde er det en Oki-printer. Gå til Finde Gem. Aktiver feltet PDF-skabelon. Og vælge nu den PDF-skabelon, du lige har oprettet. Næste gang du opretter en PDF-fil, tilføjer eDoc-printer din skabelon både til videresend printjobs og til PDF-filen.